Ej, den optager. Okay. I dag. Nej, hvad er det forfærdeligt? Oh my god. Okay. Nu laver jeg bare sådan en lidt freestyler. Ja. I dag skal vi tale om den erotiske måde. Vi har besøg af Pia, hvor fanden? Det gik lige så godt. Nej, det kan det ikke. Nej, det er det. Okay. Okay. Ellers må vi låse dig ud. Ja, præcis. Så må ud på døren. Okay. Jeg er klar. Okay. Okay. I dag skal vi tale om den